Morten Philips, det her skal handle om, hvordan man linker til et bestemt tidspunkt i en YouTube-video. Her har jeg fundet en fantastisk video af min søn, så alting er jo selvfølgelig relevant, men i en faglig kontekst er det det, der kommer lige om lidt, der er interessant. Så når det faglige interessante kommer, så trykker jeg pause. Det er nu. Så her har min søn startet appen MatteMatSlick, og det er det her, jeg gerne vil vise hele verden, ikke alt det andet. Så jeg pauser den 9 sekunder inde i videoen, og nu er der to måder at linke til præcis det her tidspunkt på. Den ene er at højreklikke på selve videoen og trykke kopier videoens webadresse på nuværende tidspunkt. Sådan der. Og så får jeg lov til at markere det hernede. Jeg kopierer det, altså Ctrl-C eller Command-C på Mac. Og så for lige at teste det, så åbner jeg en ny fane og smider det ind der. Det der er værd at bemærke udover, at der kommer lidt mere volapyk på, det er den sidste frase, der hedder T er lig med 9. Det betyder altså, at tidsintervallet, det starter på, det er altså 9 sekunder inde i videoen. Jeg prøver det lige for at se, hvordan det virker. Det virkede næsten. Så I den hoppet over til 9. sekund. Ja. I praksis virker det fint, og ja, der er selvfølgelig altid lidt bøvl. Jeg prøver at hoppe tilbage til den originale video, lukker den her pop-up, der er kommet, og så viser jeg den anden måde, man kan gøre det på. Der scroller man lidt ned, og så er der sådan en knap her, der hedder del. Og hernede, så har man så mulighed for at starte videoen ved x antal sekunder. Start ved, og så skriver jeg 9 der. Og så kan man se, så er der igen kommet noget, der minder om t lige med 9 sekunder. Så jeg tager hele den her url, der er ved siden af der, hvor jeg har valgt, hvornår den skal starte. Og så kopierer jeg den, og så sætter jeg den ind for at teste den. Og så kan I se, nu er det lidt anderledes den måde, det virker på. Jeg kan personligt bedre lide den her, kan I se, fordi der bliver man som den, der har modtaget linket, så får man smidt i hovedet, at den her video altså er designet til at starte her. Hvis nu den, der åbner videoen, siger, jamen jeg vil faktisk gerne se hele videoen alligevel, så kan man trykke på krydset dernede. Ik? Så det var altså to måder at lave video på på et givet tidspunkt. Først finder man tidspunktet, så enten højreklikker man her og siger kopier videoens webadresse fra det nuværende tidspunkt. Eller også så går man ned på del, sådan der. Og så ud fra webadressen, så vælger man simpelthen, hvor mange sekunder inden videoen skal starte. Morten Philips, Professionshøjskolen Metropol, læreruddannelsen, sol, over and out.